Andreas. Det er vist. Ja, der er en bil med til den, de der kaffe. Andreas, hvorfor er der ikke noget billede? Hvad? Kig der ind i det hul, eller hvad? Der er ikke noget. Der kommer ikke nogen skærm. Ja, det er dejligt, vi har solgt væk med. Den der, den ryger lige ind, og topscore, det bliver en Danmarks-rekord, eller sådan noget. Hvor meget? Ja, det ved jeg ikke. Vi kan jo ikke se, hvad den har. Men det bliver garanteret en, der slæver præmier hjemme. Kæft, men stappen bare lige i skuld. Så var lige den gang, du ringer, så spiller Thiers op, og så kommer Thiers med forkert streger på det. Så var Hvem er det kamera, det her samtidig i kvinde? Så har vi en igen der. Hvem er det kamera, det her? Anden. Jamen, jeg optager det. Ja, du optager. Hvad skal vi have? Det er godt nok. Der er Carsten Dage. Jamen, jeg Det er mørkt selv. Er det en sjældent? Jeg vil lige sige, har hun vel. Fange min ord. Nej, I tager et billede. Er I klar? Hvis det er sådan, den smut. Man ser i... Jo, jeg ser det på et billede. Så ved jeg ikke, hvor du... Jamen, satan ikke også det her, det er bare... Hold da kæft. Ja. Slap dog. Nej. Lad mig gå. Ikke med en mål! Ja, jeg skal sgu da have. Sådan. Jo, Ja! For satan! Au, for satan. Jeg tror fandme, der går bare ind i jer. Hvorfor mig? Er der nogen, der er glad for at solde dig væk? For satan! Helvede. Nå, Kjeld. Så må du godt gå ned og lægge. Smil. Eller hvad? Du skal ikke komme og sige noget ondt i armen. Kjeld. Kjeld, nu må du godt lige kigge i kameraet. Skriv svinen. Jeg tror, vi skal have haft den. Hvor er en lever, det ikke? Hold nu ved, for satan. Prøv at se noget bræk. Hvad er det med at lade Den er egentlig bræk. Jeg kan satme komme over, det kan jeg sige. Den blev på det. Den kan godt tippe over bord derfra, så højt kan sådan noget pisse op. Ja, det kan. Det skal jeg sgu nok. Helvede, ikke også? Sådan der, så lad den være. Den kan komme over i galænet, det kan jeg sige. Bare sidder. Prøv at se en